mig. Programmet hedder Søren. Nu vil jeg så vise jer, hvor farligt det er at stå på en togskinne. Om bag mig, der er min ven Mundfængsel. Goddag, Søren. Goddag, Mundfængsel. Hvad laver du ellers? Jeg laver faktisk ikke så meget. Hvad laver du? Ja, for at spise nogle kager. Ja, det gør jeg da. Men hvorfor står du på en togskinne? Det har jeg faktisk ingen anelse om. Goddag, det er afsnit fortælles, hvorfor man ikke skal stå på en skinne. Det vil jeg så lige opklare lige om lidt. Så nu får vi sgu snart resultat, fordi jeg kan høre, at der er et tog på vej. Ja, sådan er det så, når der kommer et tog og smadrer Søren i face. Ja, det er så en dukke, vi har jo på skinnen, som nu vil vise, at man ikke kan tage fejl, hvis man nu er derude. Men jeg er også nu! Ja, Søren, du er også nu. Jeg tror, der er et tog på vej, så hellere for speeden, så får vi snart resultatet. Det er så resultatet, hvorfor at Søren ikke skal være ude på skinnerne. Goddag! Det er Søren. Mundfængsel skulle lige på toilettet, så derfor tager jeg over og sidder på skinnen og venter på ham. Ja, jeg skal faktisk også lidt på toilettet. Jeg tror, jeg går ud efter ham. Er det godt, ikke? Hjælp mig! Mundfængsel! De har taget mig til fange! Hiv. Vi er taget til fange. Ja, skat, det har vi. Ja! Hvorfor er det lige, at jeg burde være herude? Hiv. Og det der kommer så. Hiv. Hvorfor er det lige, at vi sidder her? Det var fordi, at ham der, Hirmanden, han tog os til fange sammen med skatmanden. Altså, ja. Jeg skal kigge snart i bukserne. Hvorfor er det lige, vi sidder her? Og jeg spørger det bare en gang til. Hiv. Det er fordi, at vi har taget jer til fange. Så I kan dø, fordi vi vil gerne have et tv-program. Hiv. Ja, skat. Jeg har ikke det. Det der, jord. Helt ærligt. Er det ikke snart nok? Prøv at se, hvor lang tid I prøver at slå sig ihjel. Hiv. Vi er hænget tilbage til toget. Og nu håber jeg, at I dør. Men du ved jo ikke, hvornår toget kører. Jo, det gør det nu. Hiv. Hvorfor har I fundet os fat, skatter? Hiv. Ja, hvorfor? For sjov.